Jamen, mit navn er Andreas, og jeg er 19 år gammel, og jeg købte Kaspers forløb den 23. juli. Jeg fik allerede min første kunde i august måned, som virkelig gav mig muligheden for at få fingrene i maskinen, og lige så stille ved siden af også implementere nogle af de gode vaner og rutiner, som man lærer om i Kaspers forløb. Det var så ved i nogle måneder, indtil november, hvor jeg for alvor begyndte at give den gas. Her så jeg gode resultater både for mine kunder, men også i forbindelse med henvendelser til andre virksomheder. Nu sidder vi så i dag, hvor jeg har 8 kunder, 6 af dem er betalende, som jeg charger mellem 2 og 6.000 kroner om måneden x moms, og så har jeg 2 på en gratis prøveperiode. Derudover har jeg 2 virksomheder, som jeg opstartede her i februar, men hvor det lige er de sidste små ting, der skal sættes på plads, før det er en aftale. Derudover fordi performance har været exceptionelt god for specielt en af mine kunder i december, så kan jeg også se frem til at charge en performance fee, som lyder på ca. 7.000-8.000 kroner. Virkelig, virkelig flot, Andreas, og nu kan jeg jo høre, at det er gået der godt, men alligevel vil jeg prøve at spørge dig lidt ind til sådan hele rejsen omkring det at være startet som selvstændig og processen i det. Hvordan synes du, at det er gået det hele her? Jamen, det sidste halve års tid, det har virkelig været en stor læringsproces for mig. Jeg har selvfølgelig stødt på en masse udfordringer. Jeg tror, for at forstå dem lidt bedre, så skal vi lige tilbage til min gymnasietid. Jeg gik på STX, gjorde det egentlig rimelig godt i skolen, men inden for fagene mediefag C og erhvervsøkonomi C, som er de to fag, som minder allermest om det, jeg laver i dag, det var de fag, som jeg gjorde det værst i. Så netop ifølge min lærer, så var det ikke selvstændigt, jeg skulle være i mit sabbatsår. I hvert fald ikke noget, hvor jeg lavede content, billeder, videoer og markedsføring for andre virksomheder. Men friheden netop ved at kunne være sin egen chef, bestemme over sin egen to-do, og ved at kunne arbejde for den destination, man nu ønsker sig, det har altid tiltalt mig meget, så Kaspers forløb var netop en rigtig god mulighed for lige at teste ud, om det skulle være noget for mig. Og nu er jeg også så heldig, at jeg her til marts skal til udlandet, og netop har mulighed for at bruge nogle timer på mine kunder der, uden at jeg skal spørge en chef om jeg må få fri eller noget lignende. Det har jeg netop mulighed for nu at køre. En af de ting, som jeg også virkelig synes, jeg har oplevet som selvstændig, det er, at jeg har fået en kæmpe mængde ansvar i det, at jeg fra min første kunde har fået nogle annoncekroner, som, altså deres penge, som jeg skal bruge. Og det er jo både, altså det har været rigtig godt for mig, synes jeg, fordi så har jeg også et ansvar for, at jeg laver mine to-do'er, hele tiden udvikler mig, så jeg kan blive ved med at give de bedste resultater for mine kunder. Og det har så også givet mig en masse selvdisciplin. Det er sejt. Virkelig, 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 Andreas. Og jeg vil gerne lige sige til dig, at jeg kan høre lidt på dig, at du må virkelig ikke være nervøs. Altså det her, det er stille og roligt. Det er virkelig vigtigt for mig at sige, du er sindssygt sej, mand. Du startede fra et halvt år siden, du gør det skide godt. Du er fuldtid på det. Du tjener mere, end hvad mange af dine venner gør, og du tjener mere, end hvad en gennemsnitlig dansker tjener. Ikke meget mere, men relativt. Du har engang et halvt år, min ven. Du skal være fucking stolt. Du sidder med en professionel mikrofon ved siden af dig, og du sidder klar, du var klar 5-10 minutter før mødet og sådan noget. Kæmpe, kæmpe, kæmpe sejt, mand. Virkelig sejt. Tak for det. Jeg synes også, det er vigtigt lige, at man også reflekterer over, hvor meget man har nået. Jeg vil bare heller ikke blive tilfreds med, der er. Og det er også derfor, at det er super fedt med forløbet, at man får nogle accountability partner, som man lige så i går var jeg til møde med dem, og hvor vi ligesom kan holde hinanden op og hele tiden motivere hinanden til at fortsætte. Men ja, det er rigtigt. Det er skide godt. Egentlig vil jeg bare sige det til, det var slet ikke noget spørgsmål, men jeg kunne bare høre, du i gang, så kan jeg bare høre, du var nervøs, og det skal du virkelig være. Du skal være med at pisse stolt, og så skal du sige, fint nok, jeg er noget langt, men som du også selv siger, du er ikke tilfreds. Jeg er ikke tilfreds, for jeg er, og jeg, jeg kan leve rent af resten af mit liv. Det er min familie resten på rent af resten af mit liv. Men jeg er heller ikke tilfreds. Så det er bare sådan en naturlig high achiever ting, man har. Du skal nok komme skidt nok. Men i forhold til de her 8 kunder, min ven, du har 6, du siger, der er betalende, og så har du 2, du skal til opstart. Var det sådan, det var? Faktisk så er 5 af dem nogen, som jeg opstarter, men 3 af dem er nogen, som jeg charger her fra januar. Okay, okay, fedt. Og hvad er deres, nu kan man sige, nu havde du en af dem, som havde
du havde en god måned for. Det vil sige, at du charger med performance fee, og så alle forstår, hvad en performance fee er, så er det bare, at man tager en procentdel af det, man har genereret. Så den her kunde tager du mellem 2.000 og 6.000 i måneden for, plus du tager 7.000 ekstra. Det vil sige, at du tager måske 13.000, 14.000, 15.000 for én kunde, og du har været gang i de her 6 måneder. Men hvad er deres umiddelbare mening om dig? Både dig som person, hvordan er kommunikationen med dine kunder? Er de glade? Er de positive? Skaber du resultater? Kan du prøve at komme lidt på det? Jo, jamen, vores kommunikation, den er super vigtig. Jeg synes lige, jeg kan nævne det her, at jeg havde faktisk en anden kunde i november og december, som vi også performede rimelig godt for. Men kommunikationen, den var der bare ikke, og samarbejdet var der ikke, så den her kunde, den kuttede jeg simpelthen af. Og måske kunne jeg godt have haft den her kunde kørende i nogle måneder, 8-12 måneder nu, og tjene en masse penge på, men jeg tror, det var dyrt for mit mentale velvære, i det jeg måske ikke være lige så spændt for at vågne op om morgenen, og glad for at komme på arbejde, og det her, det er jo min hobby, altså at det lige pludselig bliver til et arbejde, det har været rigtig vigtigt for mig, men jeg vil lige tage et par af mine kunder. Den første kunde, også den, som jeg charger en performance fee, som jeg opstartede i august måned, og opstartede annoncering for i september, den kunde gik fra at omsætte for 4 cifre før samarbejdet, til at nu kan opsætte for 6 cifre om måneden. Og det synes jeg bare har været mega fedt, også at få de her gode beskeder fra min kunde, om hvor glad jeg er for samarbejdet. Også en sjov ting netop ved den her kunde, det er, at de har et rimelig veletableret og stort bureau til at stå for deres Google-annoncering. Så da jeg ligesom kom på, og der begyndte at komme resultater på hjemmesiden, så kunne vi også se, at eller så kunne min kunde se, at der andet bureau, det begyndte at sende flere e-mails, og nu skal vi også hæve budget. Og de vidste netop ikke, at de havde fået mig ind, som til at stå for deres Facebook- og Instagram-annoncering. Så det har også været et kæmpe boost for mig, at kunne hjælpe den her kunde. Og faktisk i hvordan, dag... Ja. Hvordan føles det, at du kommer ind og skal hjælpe en virksomhed, som omsætter for et lille beløb, de er helt nystartet, men alligevel har de bureau på, så kommer du ind. Du har ikke rigtig... Du har fået, som du selv sagde, du har svært ved de fag i skolen, som omfattede lidt det, som skulle handle om noget kreativt forstå. Ikke fordi... annoncering er kreativ, det er ligesom afsætning af væsøg, det er ligesom blanding af alder, det er at kunne se mønstre, men det er egentlig nemmere, end man tror, så længe man er ung i hvert fald. I min optik, så er det 16-28, der er perfekt, altså sådan i forhold til forstående. Men hvordan er det at komme ind og have lært det her på et par måneder, og så er der lige pludselig dig, der er skyldig at løfte fra et par tusind kroner omsætning til over 100.000 kroner omsætning, og jeg ved ikke, om det er 150.000, 200.000, 300.000, men det er ligegyldigt, og gå fra 5.000 til 150.000 på 3-4-5 måneder, det er fandme flot. Hvordan føles det, altså hvordan føles det dig? For en ting er selvfølgelig at få penge på det, en ting er, det er skide flot at blive betalt 15.000 kroner for en måned for en kunde, når du kan have 10, og du ikke er særlig gammel, men jeg synes, det er endnu flottere. Du kan komme ind og rent faktisk hjælpe en virksomhed. Du kan komme ind og gøre en forskel for nogen, som siger, du faktisk, altså, jeg kunne forestille mig, at den virksomhed er nogen, som gør det ved siden af et fuldtidsjob eller sådan noget, men du er måske skyldig, at de måske kan være fuldtid med et år. Hvordan føles det? Jamen, altså det er lige netop ved den her kunde, så er det ikke situationen, men for en anden en af mine kunder, de har den her virksomhed som deltid ved sådan et der studie, og vi kan netop se frem til, at når de er færdige med deres studie, de går fuldtid med den. Og det er jo en, altså det er helt vildt, at man kan tjene penge på at hjælpe andre virksomheder og andre mennesker med at opnå deres drømme. Det synes jeg er helt vildt, og også at jeg kan gøre det i sådan ung alder. Hvor gammel er du? Jeg er 19 år. 19 år, hvornår følger du 20? I marts. Marts bundet som 2 måneder. Ja. Så hvad de andre kunder der, hvad er det for nogle brancher, og hvad er det for nogle kunder, du arbejder med? Kan du prøve at touche lidt på de andre kunder også? Ja, jeg har en personlig træner, så har jeg en ejendomsmaler, og så 6 webshops. Og de her webshops, det er så en, der sælger senge, en, der sælger kunst B2B, så en tredje, der sælger fliser, gulve og køkken og bad, en fjerde, der sælger slips, og så en sjette, der sælger plakater. Og så endnu en, som sælger tilbehør til styrketræning og sportswear.
Sejt, mand. Det er meget, meget forskellige kunder. Det er ikke... Det er, men man kan sige, men det er også bare der, jeg startede, mand. Altså, jeg har det jo sådan lidt, at man skal gerne, når man har været i gang en godt stykke tid, skal man gerne sige, okay, men jeg er god til det her, eksempel, hvis jeg vil have lavet webshops, eller jeg vil have lavet restaurant, eller jeg vil have fitnesscenter, eller hvad jeg vil, eller ejendomsmægler. Men i starten må man nødt til at sige, okay, men jeg tager det, der kommer. Hvordan har du fået de kunder, min ven? Altså, hvordan kan du som 19-årig, uden erfaring med C-fag i skolen, du ikke var særlig god til, hvordan kan du sidde nu og have knap og nap 10 kunder? Altså, hvad har du gjort? Hvordan har du gjort det? Jeg sådan arbejdet rigtig meget med min komfortzone. Og så når jeg har kunnet skabe resultater for min første kunde, så har jeg for eksempel til den her kunde tilbudt 2 ugers gratis arbejde, hvis personen vil henvende mig til en fra sin omgangskreds. For eksempel så skal jeg faktisk i dag efter mødet for den her kunde, som jeg performer godt for, der skal jeg tage en tur i hans varevogn og køre op til en anden kunde og hente nogle varer for ham. Og så skal jeg også lige til et møde med den person deroppefra, som giver ham hans varer. Og det er altså den måde, som jeg virkelig har fået så mange kunder. Også ved, at jeg i starten prøvede rigtig mange metoder af i forhold til outreach, og hele tiden brød min comfortzone. Så som ny i det her med online markedsføring, så det er jo noget helt nyt, man lærer, og derfor så kræver det også, at man bryder sin komfortzone, får masser af selvtillid i sig selv. Så når jeg nu er til møder, så er jeg meget mindre, meget, altså det påvirker meget, mig meget mindre, hvis jeg får et nej, eller hvis jeg får et ja, fordi jeg er selvsikker i, at de evner, jeg har, det kan lave resultater. Hvordan kan du blive selvsikker på dine resultater på et halvt år? Hvordan fik du de første, lad os bare sige de første 3 kunder? Hvordan fik du de første 3 kunder? De første 3 kunder, det var, jeg lavede et personligt opslag på min Facebook-side. Det var på en måde en måde, hvor jeg kunne ligesom når jeg møder mine venner igen, så kan de holde mig op på, at okay, jamen, hvordan går det med at være selvstændig? Jeg har ikke nogen kunder, eller hvis jeg virkelig arbejder med det her, så har jeg faktisk nogle kunder. Og samtidig så har det her Facebook-opslag virkelig hjulpet med at få de første par kunder. Og så, når jeg har de her kunder, og kan tage fat i nogen fra mit netværk også, så begynder det lige så stille at bygge ovenpå og skabe resultater, og kan ligesom bruge de her resultater i nye henvendelser til andre kunder, som jeg kan referere til. Det der med Facebook-opslaget, for det er også en ting, som jeg siger, at altså at sidde og fortælle ens venner, familie, ens nærmeste, og dem, man har i sit netværk på sin Facebook-profil, at man har startet som selvstændig, der kommer bare henvendelser, og folk tror, jamen, jeg har ikke noget netværk, og sådan noget. Det tænkte du måske også, du ved, jeg har ikke noget netværk. Ja. Men man har, altså du ved, man har mere, end man tror, også fordi man kan sige, det er i virkeligheden bare ens onkels bedste ven, eller ens bedste vens farmor, eller du ved sådan, altså det, nogle gange er det så mærkeligt, hvem det kan være. Så godt at høre, at du har fået kunder, der var rundt. Jeg synes, det er flot, det du har gjort på de her 6 måneders tid. I forhold til din hverdag, Andreas, nu ved jeg ikke, det var, du købte det jo, da du var færdig med skole i går. Ja, i sommerferien. Ja. Hvad, hvis du prøver at sammenligne din hverdag, nu sidder vi i januar 2022 og filmer det her, hvis du prøver at sammenligne din hverdag i januar 2021 versus januar 2022, hvad er forskel? Altså før du stod selvfølgelig op og gik i skole, og ved, er der... Hvordan er din hverdag i forhold til sådan, hvad går du igennem, hvad laver du løbet af dag, plus hvordan er din hverdag i forhold til et meget bredt spørgsmål, men jeg kan godt tænke mig, at du prøver at komme ind på lidt det mentale aspekt, fordi jeg tror, du virker meget, arbejder meget med dig selv, arbejder meget med mindset, så både i forhold til, hvordan din hverdag er anderledes fra 21-22 januar, og hvordan er det sådan, du ved, når du stopper om morgenen, er du mere sådan, nu skal jeg fucking udvikle mig, eller er du mere sådan, jeg kunne forestille mig et par år siden, var det mere sådan lidt, whack, altså det står op, og jeg gider ikke skoleagtigt. Jamen, 100%, jeg synes for et år siden, så jeg var meget ubevidst inkompetent på mange punkter. Jeg elskede udvikling, fysisk i hvert fald, måske ikke lige så meget inden for udvikling, inden for de ting, som jeg har interesse for nu, som læsning, mental velvære og økonomi. Jeg var glad for skole, glad for venner, interesserede mig og fulgte med i de fag, som jeg fandt interessante. Men så da jeg kom hjem fra skole, så var det bare tænde for PlayStation eller gøre noget andet med mine venner, som ikke rigtig
gav mig noget værdi. I dag så synes jeg, at min hverdag den er fyldt med meget mere værdi, og stadigvæk så har jeg tid til, at jeg kan gøre nogle af de her ting, kan se en film med familien for eksempel. Men jeg føler bare, at som sagt, jeg har meget mere værdi i min hverdag, og jeg er blevet bevidst kompetent på nogle punkter, bevidst inkompetent på andre punkter, og det er vist det, som virkelig driver mig i dag. Netop, at jeg elsker at vågne op til en hverdag, som jeg ved, at i dag, den bliver anderledes end dagen i går. Det kunne du måske ikke føle som i skolen, der mindede dagene meget om hinanden. Så selvom jeg nu følger mange vaner og rutiner, og der er meget mere struktur i min hverdag, så synes jeg samtidig, at der er meget mere frihed i min hverdag, på en mærkelig måde. Og så er jeg blevet meget mere bevidst om nuet, at jeg lige stille får implementeret meditation i min hverdag, og andre gode vaner og rutiner. Så for eksempel når jeg arbejder, så jeg lægger telefonen væk, så er jeg 100% fokuseret på arbejde, og så når jeg er sammen med venner eller familie, så i hvert fald kan prøve at være meget mere til stede med dem end for bare et år siden. Hvad så du siger det der med at være, altså du føler mere frihed, selvom du har mere planlagt. Men det er fordi, man kan sige, det er en frihed, fordi det du skal, det er det, du selv har planlagt. Det vil sige, princippet, så er det jo så det, du skal lave, når du selv har valgt. Altså, det vil sige, hvis du har frihed, så er det det, du har lavet. Du har bare sat det i struktur for at komme hurtigere frem. I stedet for, at det tager 5 år at komme langt, så tager det kun 1 til 2 år, fordi du nu er begyndt at blive struktureret. Ja, så det er virkelig derfor, at du... Jeg kunne forestille mig, at, i hvert fald, at du føler mere frihed, men du har mere kalenderstyring nu, end, må man sige, for et år siden var det mere sådan, jeg laver det her i dag, som der lige kommer til mig, hvor i dag, der planlægger du din dag i morgen. Men så siger du ligesom, okay, jeg er fucking klar til en god dag i morgen. Ja, lige præcis. Lige præcis. Hvad for nogle problemer er du stødt på undervejs, og hvordan har du løst dem? Man kan sige, det er jo, du har gang i 6 måneder, du har 8 kunder, tjener mere end gennemsnittet. Du må også stødt på nogle problemer. Ja, jamen, der har selvfølgelig været dem, som man oplever, som jeg tror rigtig mange oplever med første gang, man opsætter en pixel, eller hvis kunder ikke er lige så engageret i samarbejdet som en selv, eller hvis de er langsomt til sit content. Men jeg tror, at den udfordring, som har været størst for mig, det har været den der mentale overbevisning, jeg har haft af mig selv fra skolen, om at jeg var simpelthen ikke egnet til at lave det her online markedsføring. Og den er jo blevet løst ved, at jeg igen og igen har fået gode beskeder fra mine kunder, om hvor glade de er for samarbejdet, og altså, at de bare vil fortsætte og eventuelt flytte over på sekundære kanaler og fortsætte annoncering der også. Nu har jeg lige læst bogen Managing Oneself, som også kommer ind på det der med, at der er ikke så mange mennesker, som ved, hvordan de lærer bedst. Nu har jeg haft 2 lærere, der har været fysisk til stede og lært mig erhvervsøkonomi og mediefag, og så en lærer i dig, Kasper, som jeg endnu ikke har lært fysisk fra endnu, men som stadigvæk har formået at kunne lære mig alt fra mindset til den perfekte annonce, på en måde, som jeg i hvert fald kunne forstå rigtig godt. Så det, jeg vil sige, det jeg prøver at sige med det, det er, at netop den største udfordring, jeg har haft, det har været det med, at jeg ikke har haft troen på, at jeg kunne få succes med forløbet, og nu kan jeg så relativt få måneder efter sige, at jeg er god til det, jeg laver, og her ser jeg meget læren som en stor forskel, men også mit drive, og at det, jeg sætter mål og brækker ned i kvartal, måned, uge, dage, og så er jeg hver dag kommer tættere på mit mål. Cool, Andreas, og super fedt at høre. Nu nævnte du selv det her med, at du har haft alle de her tanker med at være nervøs for, kan jeg nu også få succes, og du har været lidt inde omkring, at du har arbejdet meget med din comfort zone, og fået vaner og rutiner implementeret, og jeg er ikke sikker på, at det måske var det, som du havde forventet, at det skulle være det, der var dit output, da du startede på forløbet. Det er ikke det, den typiske 19-årige går op i. Men hvis du skulle prøve at beskrive lidt i forhold til dine forventninger til forløbet, før du startede, og så kontra hvor du står nu, hvordan var dine forventninger til forløbet før? Første gang jeg fik en annonce fra Kasper, så kan jeg huske, at jeg tænkte, det er det noget scam, og så skulle jeg bare videre. Men efter at gang på gang fik
fik flere annoncer fra Kasper, og også så flere elever, som havde haft succes med forløbet, så begyndte det virkelig at fange min interesse, og jeg begyndte også at gå ind på YouTube og se nogle videoer fra Kasper, og så, hvis jeg husker rigtigt, så var det en video om faste, og det jeg rigtig godt kunne lide ved det, det var, at der var netop bare ikke udelukkende fokus på økonomi, men der var også fokus på andre rigtig gode grundprincipper, som man netop kan bruge, uanset om man får økonomisk succes med forløbet eller ej, at man så har nogle grundprincipper, som man lærer, som man kan bruge, lige meget hvilke brancher, og lige meget hvor man ender i sit liv. Så jeg budet kald med Nikolaj, det gik rigtig godt, og vi fik en god snak, og så fortalte jeg det så til mine forældre, og de synes også bare, at jeg skulle hoppe ud i det. Så jeg købte forløbet, og havde store forventninger, men jeg synes stadigvæk, at forløbet har overgået alle mine forventninger. I min optik, så har mindset-modulet i sig selv været alle pengene værd. Jeg har nogle accountability-partner, som altså jeg har fået venner fra forløbet, og jeg har fået udfordringer om at læse en bog på en uge, eller nej, læse 7 bøger på en uge, som jeg så har gjort. Og når man kigger på bare for et år siden, så vil jeg skip nogle af mine læselektier. Det er lidt vildt for mig, at hvor hurtigt man kan få begejstring for noget, og hvor hurtigt man kan interessere sig. Det er også vildt at læse 7 bøger på en uge, det er imponerende. Tak. Jeg havde også en sommer, jeg tror det var sommer 2018, der læste jeg også 130-150 bøger på sådan 180 dage. Det vil der gav jeg gas. Ja, men nu læser jeg mere sådan 2 bøger om måneden, sådan lad os sige 2-3. Jeg læser ikke så meget, som jeg gjorde engang, men jeg føler også, at jeg har læst alle de gode bøger. Ja. Andreas, hvis du skal forestille dig, at vi skulle snakke sammen igen den 4. januar 2023, hvad er dit mål så? Hvor skal du være den 4. januar 2023 om et år? Økonomisk så er mit mål, at jeg omsætter for 100.000 kroner om måneden i januar 2023 er det så. Men måske endnu vigtigere for mig, det er, at jeg har fået den viden og erfaring, som andre mennesker måske vil tage 5 år om at få. Jeg tror, at hvis viden og udvikling, det er min topprioritet, så er jeg 100% sikker på, om jeg så er online marketingkonsulent om 10 år eller ej, at jeg så også vil på relativt kort tid kunne arbejde mig op og få rigtig god succes i meget, hvad jeg laver. Jeg har selv oplevet, at når jeg søger viden, så udvikler jeg mig, og når jeg udvikler mig, så er jeg også glad. Og når jeg er glad, så er jeg mulighed for at kunne hjælpe dem omkring mig til at forsøge i hvert fald at gøre, så de bliver glade. Så det er igen, det er endnu en af mine mål i år, at jeg, det ikke kun er mig, der udvikler mig, men at jeg også kan være med til, at min omgangskreds udvikler sig med mig, og også at jeg kan inspirere nogen til at udvikle sig. Super, super, super nice. Virkelig nice. Det er fedt, at du har økonomisk mål, men alligevel siger, okay, men siger, uagt om du opnår det eller ej, hvilket der er god sandsynlighed for, at du gør, så det vigtigste for dig, det er læring. Det er det også, du lytter til mange kloge mennesker. Inklusive, hvad jeg vil anbefale til andre, det er bare at sige, altså, sørg dig bare for at lære de første par år i din karriere, første 3-5-7 år, og så derefter prøve at tjene penge. Hvis du prøver at tjene penge fra dag 1, det er ligesom, det starter ligesom, du prøver at lave en, du har aldrig løbet en tur før, så prøver du at løbe et triathlon efter en uge. Ja, det kan du ikke. Du er nødt til at ligesom træne op, hvor man kan sige, selvfølgelig, det tager måske kun et år eller halvandet år at træne op til triathlon, eller 9-15 måneder, men forretning er noget andet, så giver du den gas at lære i 3-5-7 år, så for the rest of your life kommer du aldrig til at mangle noget. Og det er viden, kan aldrig blive stjålet fra dig. Du kan altid blive hacket på din netbank og sådan noget, men du kan aldrig få stjålet din hjerne. Andreas, vi har virkelig haft et godt interview med dig. Jeg synes, du er ekstremt nice. Og jeg kan også se, at du er lidt nervøs. Det skal også fandme ikke være, mand. Du er pisse sej, mand. Men jeg forstår godt, hvis du er lidt nervøs. Det skal det ikke være. Men jeg kan godt tænke mig at høre 3 gode råd fra dig. 3 gode råd, som jo. Jeg ved, du har forberedt. Fordi du sagde, da du kom ind, at du har siddet og set andre interviews. Så jeg ved, du har forberedt dig. Så jeg glæder mig til at høre. Jeg har store forventninger til dine 3 gode råd. Jamen, så kommer de her. Første råd, det er, hvis du har overvejet at købe forløbet, eller bare har lyst til at starte egen virksomhed, har lyst til at lære noget, så køb forløbet. Der er som sagt ingen garanteret økonomisk succes med det samme, men
igen, der er så mange grundprincipper, som du kan bruge resten af dit liv. Lige meget hvilken branche du arbejder i, som jeg allerede har sagt. Mit andet råd, det er, at du bryder din comfort zone og arbejder med din selvtillid. Jeg tror, at årsagen til, at jeg er i den situation, jeg er i, det er, fordi jeg trænede min evne til netop at kunne gå fra et møde og stadigvæk være lige så selvsikker i mine evner, som da jeg gik ind til mødet. Jeg hviler meget mere i mig selv, efter gang på gang, netop at bryde min comfort zone. Om det så er, som jeg sagde, at lægge et opslag op på sin Facebook, hvor man siger, at man har startet egen virksomhed, eller hoppe i faldskærm, eller ud på gaden og juble over, hvor fantastisk en dag det er, mens folk tror, man ligner en idiot. Så tror jeg især, det er meget vigtigt for nybegyndere, at man netop udvikler sin selvsikkerhed. Jeg har også selv mærket, at jeg bliver bare meget gladere, og dagen bliver meget mere mindeværdig, når man bryder sin komfortzone. Og som et tredje råd, det er sammenlign dig ikke med andre end dig selv. Det her råd, det er specielt til dem, som allerede er i Kaspers forløb. Nogle gange har jeg selv fanget mig selv i, at jeg sammenligner mig med andre, som er måske længere end mig. Så prøver jeg bare i stedet at vente til en inspiration, og i stedet være taknemmelig og for det, som jeg har opnået, og det, som jeg har, at jeg har tag over hovedet og en seng at sove i, og mad i køleskabet, og en dejlig søskende og en god mor og far. En far, som gav mig mit største ønske som 14-årig om at komme ind på Noma og spise, at jeg så nu her til jul kunne give den samme gave tilbage. Det er noget, som jeg virkelig har været rigtig taknemmelig for her de sidste par uger, og ja, bare pusher mig til at fortsætte med at udvikle mig, så heller ikke blive for tilfreds med, hvor jeg er, sammenligne mig med mig selv, blive bedre ved at lave målsætninger, som jeg sagde, sæt årlige mål, som Kasper også har sagt, sæt årlige mål, bræk ned i kvartal, måned, uge og dage, så du hver dag arbejde på dine ordentlige mål. Og så vær ærlig for dig selv, om du gør det godt nok, eller om der er ting, som du kunne forbedre. Super nice. Super nice, Andreas. Jeg elsker også det tredje råd, som er meget sådan personligt på mange punkter. Jeg fik lige sådan en kuldegysning over det, du sagde med din far. Jeg synes, det er så sejt, man. Altså, det er jo, jeg ved ikke, hvad Noma koster. Jeg kan få sådan en 5.000 per kvart, eller sådan, men alligevel, altså, det er samme flot, og man kan sige, det er så sådan en prioritering, men du er 19 år, du prioriterer højere grad en gave til din far, end du prioriterer et løftongbælte, eller du ved, sådan et eller andet stil der. Du prioriterer mere sådan menneskelige værdier, og så er du så også råd til det. Men dine tre råd for opsummering var det her med, at du har forløbet, så køb det. Det er sjovt, det siger hver anden, men, og det er jeg super glad for. Men det er jo, nummer to, det var det her med at komme ud af comfort zone, og nummer tre var det at ikke sammenligne dig selv med andre. Sammenligne dig selv med dig selv, og så sige, okay, for et halvt år siden tjener 0 kroner, nu tjener jeg mere end gennemsnittet. Cool nok, hvis jeg gør det på et halvt år, hvad kan jeg så om et halvt år igen? Der kan jeg tjene endnu mere gennemsnittet. Om tre år kan jeg tjene endnu mere gennemsnittet. Og samtidig, hvis du spørger andre, hvis du spørger dine forældre eller din far, som nu du har givet den gave, så spørger ham, hvordan synes du, jeg har ændret mig det sidste halve år? Hvis han siger til dig, jeg synes, du har ændret dig positivt, du er mere glad, du ved, du sætter mere pris, du er mere taknemmelig. Hvis du kan komme op og tjene mere gennemsnittet på et halvt år, du kan blive et bedre menneske, folk synes, du er mere nice omkring alle de forskellige ting. Come on now, what's not to like? Altså, det er jo helt hjernedødt. Præcis, ja. Alt i alt, all in all, så jeg bare gerne sige tak, Andreas. Jeg synes, du har været god til at bare snakke. Jeg er sikker på, hvor mange af dem, der har lyttet med eller set med. Jeg sidder og tænker lidt, at Kasper og Morten sagde næsten ikke noget, men det var fordi, at du var så sindssygt god. Jeg synes, det er sejt. Og hvad du har opnået på et halvt år, det er sejt, man. Det er ikke fordi, du er den eneste, men jeg synes bare, det er bare flot, stille og roligt, stabilt. Der er ikke noget, det er ikke fordi, du er omsat for 100.000 i måneden, men du går bare du stille og roligt op. Præcis. Slå en spil. Det er sejt. Præcis. Slow and steady wins the race. Jamen, tak for det. Selv tak. Ja, tusind tak for interviewet, Andreas. Nu har jeg ikke fået snakket super, super meget, men har haft lidt internetproblemer undervejs, så det er derfor, men du er sindssygt sej, mand. Det er virkelig flot, det du har opnået på et halvt års tid. Tusind tak. Det sker med internettet. Det sker nogle gange. Det er det. Det er det, buddy. Vi ses.